Ved nummer 1 har vi en makrofag. Udefra der kommer der en virus ind til makrofagen. Den her virus den prøver så at trænge ind i cellen. Dog ser cellemembranen det her, og membranen omslutter virussen og bliver lavet til en vesikel med virus i. Inde i makrofagen der kommer der en ny vesikel med enzymer i, og de her enzymer de bliver lukket ind til virussen og opløser virussen. Herefter kommer der en ny vesikel med klasse 2 MHC-molekyler, og de bliver så også lukket ind til virusstumperne, og her bliver der dannet et nyt gen, et antigen. Det her antigen det eskorteres ud til cellemembranen, og samtidig med den her bliver eskorteret ud, så udskiller makrofagen signalstoffer, og det her signalstof det hedder interleukin 1. Ikke ret langt derfra, der sidder der en T-hjælpecelle, og den her T-hjælpecelle den opfanger signalstoffet, og derfor opdager den det fremmede antigen, der nu sidder på makrofagens overflade. T-cellen den kobler sig så på makrofagen, og den her T-celle den udsender så nye signalstoffer ud til andre makrofager, for at de bliver mere effektive over for andre virusser. B-lymfocyten har antistoffer på deres overflade. Den B-lymfocyt med antistoffet, der passer til antigenet, binder sig til det fremmede antigen. Herefter udstilles antigenet så ved hjælp af MHC2-molekylet, og der aktiveres B-hjælpecellen til at producere signalstof, som aktiverer andre B-lymfocytter rundt omkring. B-lymfocytten deler sig så ved hjælp af mitose, så der kommer flere af samme slags, og de specificerer sig så til mest plasmaceller, men også nogle få B-hjælpeceller. Antistoffet går hen og sætter sig på en virus eller en bakterie, så det bliver nemmere for andre makrofager at opdage den. Okay, T-hjælpecellerne, dem vi har her, aktiverer så T-dræbercellerne, som er dem vi ser her. T-dræbercellerne, de genkender allerede inficerede celler, fordi de inficerede celler på overfladen har et antigen, fremmed antigen, som dræbercellen genkender på grund af de her MHC1-molekyler, og T-dræbercellens cellereceptor har et CD8-molekyle, der kan bindes til det udstillede antigen, hvorefter den inficerede celle dræbes af T-dræbercellen. Og til sidst så har vi, at de her T-hjælpeceller, de deler sig og bliver til nogle T-huskeceller. Og de her huskeceller, de husker så bare antigenerne til senere, så processen den bliver skudt hurtigere i gang, lige så snart den genkender det.